Vi vil i denne video bevise Pythagoras sætning, og det vil vi gøre ved, at vi har fået vist en figur her, hvor vi vil bevise, at Pythagoras sætning er a i anden plus b i anden lige med c i anden. Og det er givet i en retvinklet trekant, hvis vinkel som er 180 grader, og hvor den rette vinkel er c. Vi vil undersøge, hvordan man kan finde arealet af den her blå firkant, ADEB, og det kan man gøre på forskellige måder. En af dem det er ved at sige b gange b, så man får den her kvadratiske firkant. Det kan man først ved at tage den her trekant og sætte ned i det markerede område. Derved får man altså en kvadratisk firkant, hvor man kan sige b gange b eller b i anden. En anden måde, man kan løse på ved at finde arealet, det er at finde arealet på firkanten, vi ser her, ADEB. Hvor at første del er gældende en halv gange c anden, og anden er gældende herfra. Så vidt at vi altså har noget fra arealet af den her trekant, og noget fra arealet af den her trekant, som samlet set giver arealet af firkanten. Derfor er arealet af firkant ADEB, så kommer folk bare i dash. Så vi har altså de to formler for at finde arealet af den her firkant. Og dem sætter vi så over for hinanden, som vi kan se her, for at finde Pythagoras ligning. Altså isolere den. Ja. Okay, så nu har vi så sat de to ligninger lig hinanden, og nu vil vi så gerne starte med at reducere. Vi starter med at reducere det stykke, hvor der står a plus b, b minus a. Og det gør vi ved at gange ind i parenteserne. Så der til sidst står ab minus a i anden plus b i anden minus ab. De to ab'er går så ud med hinanden, så der til sidst står minus a i anden plus b i anden. Som man kan se, så står der en halv gange c i anden plus en halv gange minus a i anden plus b i anden. Vi vil rigtig gerne have de der halve væk, og det gør vi ved at sige 2b i anden er lige med c i anden minus a i anden plus b i anden. Nu reducerer vi så der til sidst står c i anden på den ene side, og a i anden plus b i anden på den anden side af ligemedstegnet. Dermed har vi så bevist Pythagoras ligning.